Hej, velkommen til min lille introduktion af at sætte et LED-blink på en Suzuki GSX fra 07. Det er et LED-blink nede fra Hein G nede i Flensborg. Jeg har selv været lidt i tvivl om, med modstanden, der skulle imellem, hvordan den skulle tilsluttes. Men I kan se her, hvordan jeg har gjort. Det er sådan en modstand til 21 watt pære blink. Den originale ledning, den sidder herovre klippet efter stikket. Og så er der jo fire ledninger på den modstand. Nogle er der jo kun to, men den her er der fire. Og der sætter man den simpelthen bare ind imellem. Se farverne, og så blinket der på hver sin side, og så når man blinker, man skal nok lige tjekke på et tidspunkt, hvor varm den bliver, modstanden, det har de skrevet på nettet. Nu har jeg kun prøvet i et minut, og den går sådan op på 24 grader cirka. Så man skal nok lige passe på med at måske lige at klister den op af noget plastik henne med. Måske lave en lille aluminiumsplade lige og sætte den på, så den ikke rører noget. Nogle skriver, at det kan blive op til 70 grader. Jeg synes, det lyder lidt voldsomt. Nu går den op på 28. Man tjek i hvert fald lige det. Nu skal man jo ikke holde og blinke i lang tid. Man får en sikkerheds skyld, så man ikke brænder et eller andet plastik af enden, eller smelter ledninger. Det var bare lige det.